Velkommen. For et par dage siden kom det frem, at Nordkorea nægter indbyggere mulighed for at forlade landet. FN kalder det et brud på menneskerettighederne og har anklaget Nordkorea for et brud på artikel 13 i menneskerettighedstraktaten. I løbet af de seneste par dages afsløring af Nordkoreas grænsepolitik har vi inviteret en talsperson fra Menneskerettighedsdomstolen og en talsperson fra Nordkorea. Jeg vil gerne byde velkommen til Kim Chan, talsperson fra Nordkorea. Velkommen. Guten tak. Og Kammer Brun Fejer, som er jurist i Menneskerettighedsdomstolen og forkæmper for Nordkoreas folk. Ja. Velkommen. Tak. Vi har allerede hørt om det. Vi vil rigtig gerne høre jeres version af, hvad der er sket her. Og som altid damerne først. Kammer, vil du forklare, hvad I og du mener, hvorfor I og du mener, Nordkorea overtrådt artikel 13? Ja, selvfølgelig. Og for det første, tak fordi jeg måtte komme her. Ja, vi mener, at Nordkorea har brudt menneskerettighederne for artikel 13, som går ud på, at alle folk skal have lov til at forlade landet frit, som de vil. Vi mener, at Nordkorea har forbudt deres borgere om at forlade landet, og simpelthen sat store grænsevogter rundt omkring i hele landet, så folk ikke kunne komme ud af landet. For eksempel er der sagen omkring Ming Ling, som har været rigtig meget oppe i nyhederne rundt omkring i verden. Hun blev nægtet adgang, men endte med at flygte ulovligt til Kina igennem nogle forskellige smuglers veje. Ja. Så vi mener simpelthen, at Nordkorea de skal simpelthen bøde for, hvad de har gjort mod deres befolkning. Ja. Og, altså, det var meget kritisk over for Nordkorea. Kim Chan, hvad er din reaktion på det her? For det første vil jeg gerne sige, at det var et meget brutalt angreb på Nordkorea, det der. Plyffer. Men vi synes ikke her i Nordkorea, at vi bryder FN's artikel 13 på nogen måde, fordi at vi vil aldrig nogensinde benægte vores folk af ikke at kunne forlade landet. Vi i Nordkorea er et frit land, men vi har et andet form for styre i forhold til den vestlige verden, som den vestlige verden tydeligvis ikke kan forstå, at vi bruger et kommunistisk styre i forhold til Vesten, som har et demokratisk styre. Og grunden til, at vi mener, at kommunistisk styre vil være bedre, det er, så vi kan få professionelle til at holde styr på landet. Men Kim, ifølge den traktat, som I har underskrevet, artikel 13 i den her traktat siger præcis, at alle mennesker må forlade et hvilket som helst land, og mener, de har en kriminel, eller en afslutning af kriminel dom. Vi har for dagen siden afsløret, at I har nægtet mennesker mulighed for at forlade landet, selvom de ikke har nogen dom. Hvorfor det? Vi har aldrig nogensinde benægtet folk ikke at kunne forlade landet. Alle i Nordkorea er stolte borgere, og vi mener kun, at det er forrædere, som der vil forlade vores land. Spioner. Men har I jo ikke lige sagt så, at der er ikke nogen, der forlader landet? Jo, men det er en vilje, de vælger ikke at forlade landet. Hvad mener du om det her med deres egen vilje, de vil forlade Jeg landet? mener simpelthen, at det er helt forfærdeligt, hvad det er, de gør til mennesker derovre. De er jo simpelthen et diktatur, der undertrykker deres befolkning. Folkene i Nordkorea har det jo forfærdeligt. De kan ikke få lov til... Da Nordkorea og Sydkorea blev delt op efter Koreakrigen, så delte den jo bare totalt tilfældigt op, så flere familier blev splittet. Og det påvirker stadig rigtig mange generationer her nu i dag. Hvor de godt vil have deres familie, som lever et forfærdeligt liv i Nordkorea til Sydkorea, for at de kan overleve. Og det synes jeg, at Nordkoreas diktatur forbyder jo, at folk må forlade landet næsten. Det er jo skandaløst. Men altså, for de videoer, altså for de officielle videoer og meningsmålinger, der er lavet i Korea, så har vi ikke sådan befolkningen har det rigtig godt dernede jo faktisk. Jamen, det er jo fisk. Kan vi stå på de her? Vi har jo fået piratvideoer ind fra Nordkorea for deres befolkning. Nu skal jeg ikke du skal lige lade hende tale ud. Nej, vi skal ikke du skal lige aggressive over for vores land. Du skal lige lade hende tale ud. Vi har fået videoer for folk, der er undercover i Nordkorea, hvor de viser de kummerlige forhold. Børn lever på gaderne, og vi har set videoer, hvor folk har prøvet at flygte over grænsen, hvor de er blevet skudt ned ligesom hunde. Og er blevet henrettet, og at muligt har været i arbejdslejre på grund af, at de har sagt noget forkert. Så vi vil have, altså det land, det skal stoppes. Det er ikke i orden, når de har underskrevet menneskerettighedsreglerne. Hvad er din reaktion på det, hun lige sagde? Igen meget aggressivt angreb på Nordkorea.
som folk, eller dit eget folk, end at du angriber dem på sådan en hård måde. For det første, så vil jeg gerne sige, der er ikke noget som, eller noget, som der hedder arbejdslejre i vores land. Alle arbejder. Men det er jo en løgn. Nej, det er ikke løgn. Vi har ikke noget bevis på, at vi har arbejdslejre. Vi har jo videoer af jer. Nej, I kan ikke bevise, at vi har arbejdslejre, fordi I er ikke velkommen i Folk vores siger land. det jo også. Fordi jeg vil komme hen og sige, at Danmark har diktatur, vil I jo heller ikke kunne tro på det, vel? Det var en pointe, men det passer jo ikke. Det er jo ikke ordentligt. Du kan da ikke sige til mig, at det ikke passer, når du ikke ved det. Du kan ikke, altså du skal basere din viden på fakta, at du har... Så lad mig komme ind og besøge dit land og Du er inspicere velkommen. det. Du er velkommen. Vi sætter jo bare på en rundtur. Det kan da Så godt være. vi ser alt Vi det vil gode gerne og ikke alt det Vi dårlige. vil gerne vise jer det gode ved Nordkorea. Alle Hvad så med alt det dårlige? lande har jo noget dårligt i sit land, som de lægger skjul på. Alle lande. Men sagde du så ikke lige der, at I lægger skjul på alt det dårlige og kun viser det gode frem? Det er for eksempel, vi Men kan hør, måske... i Korea er det sådan, er det føles det som en fordom her, at man ikke får lov til selv at gå rundt, og man bliver fuldt rundt og bliver betalt, eller fortalt, hvor du må færdes, når du er turist. Hvis du får lov til at være turist i Nordkorea, det er jo et meget lukket land, og det har vi jo altså oplevet, det er meget svært at få lov til at komme ind. Er det rigtigt, at man ikke kan gå frit rundt i jeres byer? Som borger eller Som turist? Ja, det er det. Det er ren sikkerhed for turisterne. Men så Korea er et meget farligt land for turister, eller er det sådan, at jeres borgere har i meget kriminalitet, eller så er det? Det kunne jo faktisk være en grund til, at man forlader landet. Hvad mener du om det? Jeg er ikke 100% sikker, men det lyder som om Nordkorea er et rigtig lusket land. Et land, som er rigtig... Det er ikke noget, man har lyst til at træde ind i. Vi skal have det stoppet med det samme, så vi kan få befriet Nordkoreas befolkning. Hvad mener du med at befri Nordkoreas befolkning her? Jamen, de skal ud af det diktatur, vi skal have en ny styre. Demokratisk, hvor hele landet får lov til hver borger at have de samme rettigheder. Hvad så med for det første fokusere på, ikke at Nordkorea er sådan et vigtigt land, men måske fokusere på Kina i stedet for, fordi vi følger meget efter, hvad Kina gør. Jamen, Kina, dem bliver vi også nødt til at ordne, men de er simpelthen en stor supermagt, så hvis vi starter med deres allierede, så kan vi ende med at slutte af med Kina. Og lige nu er det er jer, der er værst. Men Nordkorea, vi føler ikke for, at vi har brug for det, og borgerne i landet, de føler, eller har også selv givet udtryk for, at de egentlig ikke har brug for demokratisk styre. Men vi har jo efterretning af mange nordkoreanske folk, som mener simpelthen, at det er et forfærdeligt liv at leve i Nordkorea. Der er også danskere, der mener, at det er forfærdeligt at leve i Danmark. Ja, det er der, men det her, det er umenneskeligt. De mener der også nogle gange. Hjernevasket. De mener da også i Danmark, at det er umenneskeligt at bo i Danmark. Jamen stadigvæk. Det er ikke i orden. I overtræder samtlige menneskerettigheder. Du svarer mig ikke på mit spørgsmål. Jeg tror, vi stopper den her. Det var alt for i aften. Og mange tak, fordi I er kommet. Vi sender måske senere en opfølgende udsendelse, hvor vi får at vide, hvad domstolen kom frem til. Tak for i aften. Hej hej.